Hej alle sammen, og velkommen til denne video. Det er rigtig lang tid siden, jeg har lavet en unboxing, og specielt en unboxing af hestegoodie. Og forklaringen på det er, at hestegoodie sådan set gik lidt nedenom og hjem, og så kom der nye ejere. Og der var som sagt lidt problemer i starten. De skulle lige ind i det, og jeg kan forestille mig, hvor svært det må være at overtage en forretning, som det er, andre har kørt, og så man skal køre det samme forløb. Så derfor har jeg ikke haft hestegoodie i noget tid. Der er også kommet en del ændringer inden for hestegoodie. Der er kommet flere forskellige størrelser bokse. Så i dag, der vil jeg unboxe det, der hedder large-boksen. Og underligt nok, så er det ikke bare en large-boks. Det er to bokse. To bokse er rigtig store. Altså, jeg synes bare, den nederste var stor, og så følger den ekstra ind med. Så. Men det er faktisk en af de første gange, jeg får sådan en bokse. Jeg har aldrig haft large-boksen før, så jeg er rigtig spændt på det her. Så skal vi ikke bare til at åbne den? Okay, skal vi ikke bare starte med en lille først, fordi den ligger øverst, så det er det nemmeste. Og jeg aner overhovedet ikke, hvad der er i den her boks. Jeg har aldrig nogensinde, som sagt, fået en af de nye, som er en large box. Jeg har på fornemmelsen, at lige om lidt, så rammer jeg mig selv med den her sagt, selv om stadig jeg ikke burde. Kom, jeg skulle have taget en kniv i stedet for. Den er helt gennemtænkt, den her, men ja, jo. Jeg fik hul på den, så rigtig spændt. Okay, jeg skal nu åbne den. Okay, der er allerede masser af ting i. Jeg er allerede helt overvældet af det. Okay, hvis jeg lige skal prøve at vise det. Sådan her ser det ud, der er i den første boks. Og det første, jeg kan se, det er godbidder. Og alle de ved, at jeg er mega fan af godbidder. Og specielt de her bokser her, jeg elsker dem. Jeg synes, det er fantastisk, fordi at jeg mangler altid godbidder. Min heste, de æder det hurtigere end. Ja. Men det her, det er nogen fra det mærke, der hedder Fif. Jeg kender godt det her mærke, men jeg har ikke rigtig ejet så meget af det. Eller fra det selv, så jeg er rigtig spændt på det her. Men det her, det er med. Fordi det er ved at stå på tysk, så skal jeg passe på, hvad jeg siger. Det er i hvert fald med andet, er det med banan. Og I kender mig, jeg skal også lukke, så det er overvejet faktisk at åbne. Okay, ved I hvad? Jeg havde en sagt på mig, så det kan jeg lige så godt. Jeg er nødt til at snifte det her. Jeg ved ikke lige hvorfor, men jeg er nødt til at vide det. Jeg ved ikke, hvorfor jeg er så interesseret i at vide, hvordan det lukker. Ved jeg, hvis jeg så kan komme ned i den. Det lukker faktisk rigtig godt. Okay, hvad er det, de lukker? De lukker faktisk lidt banan, og sjovt, jeg kan normalt ikke lide banan, men godbidder som det første. Det næste, det er, at min hund kommer ned ad trappen. Nej, ved du også, hvad? Det er hestegodbidder, det er kun godbidder. Det næste, det er mandelstikker, og jeg vil lige sige, at, sådan, at jeg har brugt så lang tid på at have forkert mandelstikker. Jeg har nogle i hvid, jeg har nogle i brun, jeg har manglet nogle i sort. Netop fordi der er sådan, at jeg specielt plejer at sætte min lykkeengle fast med en elastik. Problemet er bare, at det er sådan, at det så mega dumt ud, fordi jeg havde kun brune elastikker. Og jeg havde sort transit, så det var så tydeligt, når jeg satte den på, at man kunne se den elastik, der sad der. Så jeg er rigtig glad for det her. Kasper, han har mørk magen, og han er som regel den eneste, jeg flatter, så det her er jeg også rigtig glad for. Jeg ved ikke, hvorfor jeg kan brune eller hvide. Det var ikke helt gennemtænkt. Noget alle kan bruge, hvis det er de her udstyr. En hultang, og jeg har faktisk ikke en selv. Okay, jeg har i overvis manglet en hultang. Jeg plejer faktisk at hugge min fars. Og han er ikke så glad for det, så jeg er enormt glad for, at jeg har fået min egen nu. Ej, hvor fantastisk. Det har jeg faktisk manglet i mange år. Det kan være, min far han ikke bliver så bred på mere. Virkelig fedt. Det næste, det er en strile. Og det er en af de her plastestriler, jeg synes mega godt om. Specielt her i øjeblikket, hvor det er mega mudret. Det ser mega meget. Det er rigtig mudret, i hvert fald for min heste. Lige her efter, der sådan, at det er skiftet fra frost og så bare til mudder. Og mine heste er beskidte hver dag. Jeg elsker de her børster her, jeg har altid været rigtig fan af dem. Sjov nok, så er grøn min yndlingsfarve. Er der nogen, der vidste det? Godt spørgsmål. Jeg står altid og mangler dem. Sidste, den knækkede faktisk, som var i sort. Jeg ved ikke lige, hvordan jeg gjorde det. Okay. Videre, fordi jeg er totalt over. Jeg overhyper lige nu. Okay. Der er faktisk et par gamasher med. Og de er lækre. Ej, hvor er de lækre. Okay, det her det er virkelig, virkelig fedt, at der er gamasher med. Okay, de er monsterlækre, de her. Et par sur gamasher. Hvor er de fede? Okay, det havde jeg ikke lige forventet, at der ville være i en boks, at der for rent faktisk ville være sur gamasher med. Eller? De er i hvert fald virkelig, virkelig fede. Ej, hvor fedt. Nå, okay, det havde jeg ikke lige set komme. Det var en helt vildt fed ting at have i en boks. Jeg synes altid med det her med, generelt med bokse, at det er svært at få noget i, der er virkelig dyrt, så der kan matche med. Thumbs up for det. Det næste, det er en lammeskindskrin.
elsker dem. Okay, der er bare lamp på alle stykker. Og jeg er ved at vælge den her ned. Det er rigtig flot. Stå. Der er faktisk lamp på alle stykker, endda også under kæben. Og under mule. Ej, hvor er det vildt. Den er sindssygt lækker, den her. Det er sådan her, jeg aldrig nogensinde vil lade min heste gå med på marken, fordi der går et sekund, og så ser det bare... Så er de bare ulækre, men hvis jeg skal ud og køre for eksempel, jeg skulle ikke stille sådan alligevel. Når jeg tager Kasper ud og køre, hvis jeg har haft ham i ridehal eller på stranden eller et eller andet, så er jeg virkelig fan af det her netop, for han ikke står og skraber noget imod eller noget. Den her er virkelig lækker. Jeg synes altid, man ser sådan enten på næsen eller på nakkestykket, og så nogle gange på kindstykkerne, men jeg synes aldrig nogensinde, bare, altså bare lige på at se her, på de små stykker er det rent faktisk lam. Den er virkelig lækker, den her. Okay. Den er jeg ret begejstret for. Det eneste problem er, at jeg lige på det fnuller alle mig på mig selv. Men helt klart, hvis jeg skal ud og køre med Kasper, der skal jeg have den her. Ej, hvor er den cool. Okay. Altså, nu vil jeg slet ikke vide, hvad der er i det. Okay. Det er virkelig spændende. Ej, jeg skal nok nå ud det her, som jeg kommer ind i den. Jeg har da totalt styr på det her. Godt, jeg kan være klippet min egen finger af. Okay. Jeg er næsten nødt til lige at lægge det her over tilbage i. Jeg synes bare selve den mindre boks er super, super fed. Prøv lige at se alle de ting, der var i. Så mange ting, det var helt vildt. Okay. Wow. Wow, okay. Jeg skal høre, om jeg kan løfte den op, så I næsten bare lige kan finde op til at se her i på lige. Så mange ting er der. Hvis jeg lige kan holde det ud. Så mange ting er der. Det er faktisk ret vildt. Okay, hvor skal vi starte? Okay. Hvis vi starter her, det her det er et fluenet til grinen. Altså ligesom sådan et pandebånd, der sidder, så det ikke irriterer fluerne. Jeg har faktisk ikke sådan et her. Jeg har kun de der fluemasker der, og... Osten er ikke altid helt vildt begejstret for, fordi de nærmest skover ørerne, så det kan godt være, at det her det ville være en hjælp til hende. Det tænker jeg faktisk, at det er en rigtig god idé. Ej, hvad er der meget i? Det er helt vildt. Jeg har ingen anelse om, hvad det her er. En pet hair remover. Okay. Den her er lige blevet min nye helt. Okay, lad os bare sige der sådan, at jeg har, som sagt, min heste har vinterpels i øjeblikket, og der er hår alle vegne. Specielt på deres underlag. Det her det er både faktisk til bilen, og til deres dækner, og underlag, og sofa og det hele. Fordi, okay, det her det er seriøst min nye helt. Jeg har enormt mange problemer med at få hårene af min underlag, når det er så på indersiden efter det her vinterpels. Jeg har på fornemmelsen, at det her det bliver min redningsmand. Jeg er helt vildt begejstret for den her. Okay, og jeg har aldrig haft sådan en før, og jeg har prøvet med alt, men jeg har prøvet med flugruller og med børster og... Vi har gået på igen. Jeg har virkelig prøvet alt, men jeg er nødt til ud at prøve den her rigtig, rigtig hurtigt, fordi jeg tror, det her det bliver min held. Virkelig, virkelig fed ting. Så er der en hårrenser. Og det er de gode hårrenser. Jeg synes, det er de gode hårrenser. Jeg ved godt, der er del af meninger. Det her synes jeg er det bedste. Det er med gummi... jeg kan også snakke. Med gummihåndtag, og så rent faktisk, der er sådan en børste på. De ligger bare godt i hånden. Der er nogle, der er sådan mindre. Jeg hader dem. Det her det er de gode børster. Og en god hårrenser. Jeg kan slet ikke snakke i det. Det går rigtig godt. Udover det, så er der faktisk en kamp. Jeg er lidt bekymret for, at der er sådan, at Kasper Manen måske ikke rigtig kan... holde til den her, men jeg ved det ikke. Jeg tror Østen kan bedre, fordi det er sådan, at hun har mindre mand end Kasper har, så det kan godt være, at den her er bedre til hende. For eksempel, hun kan ikke rigtig lide, at man står og hiver ind, så det kan godt være, at den er bedre. Det må vi se på. Jeg synes i hvert fald, alting, eller man kan bruge alting her. Og der er faktisk både en hårolie og en børste til. Virkelig, virkelig, virkelig vildt. Og hvorfor? Nu kommer det igen. Prøv lige vandet. Det her, det skal nok gå galt. Det er 100% sikkert. Eller også så er det sådan noget med hensyn til dig, sådan at jeg aldrig nogensinde får den op. 2 hours later. Og det lykkedes. Wow. Fantastisk. Det lugter faktisk rigtig godt. Ej, jeg husker lidt med at lugte alt det der. Det er så mærkeligt eller sådan at gøre sådan nogle ting her. Men jeg synes bare altid, at man kan bruge hårolie. Og i øvrigt, der er mine hæster sove meget, ved at være meget tørre. Jeg har faktisk ikke engang sådan her, kommet i tanke om. Jeg har faktisk ikke engang sådan en børste. Jeg havde kun sådan en hårolie, hvor det var sådan tukket ned i, så jeg har faktisk ikke sådan en her. Så det, at man får begge lidt med her, jeg synes, det var mega fedt. Jeg synes, det er så især, hvis nogle gange så har man kun fået sådan en her, og andre gange har man kun fået hårolien eller hårfedtet. Så sådan nemlig sådan, hvad skal jeg bruge? Hånden. Det her er fantastisk. Okay.
hvad er det her? Oh, ej, okay. Jeg er sådan lidt glad for det. Okay, det her er mit bud med, at du faktisk kan fylde vand i den her. Og så er der faktisk også en børste og en svamp indeni. Okay, jeg har lidt... Det er fascinerende, det her. Okay, jeg har på fornemmelsen, at den her den vil være fantastisk til sommer. Det er faktisk sådan, at du kan putte shampoo i. Hvilket er virkelig... Jeg har aldrig ejet sådan her før. Og en eller anden grund, så er jeg dybt fascineret af den her. Jeg har virkelig aldrig haft sådan en før. Så er det sådan, at du putter shampoo i, og så kan du simpelthen vaske hesten med, så der er sådan, der både er en børste og en svamp. Okay, jeg føler lidt, at jeg er nødt til at lave en video, hvor der sådan, jeg bruger den her, specielt på osten, fordi hun er virkelig, virkelig kylling, når det gælder vand og shampoo. Så jeg føler lidt, at den bliver varm, at jeg skal lave et eller andet med den her. Okay, den er fantastisk. Sådan en har jeg aldrig haft før. Der er flere af de her ting, jeg aldrig har haft før, hvilket jeg synes er super fedt. Så er der et par sokker. Og jeg ved ikke, hvorfor der sådan... Jeg har altid synes, det her mønster var helt vildt flot. Jeg ved godt, der er virkelig del af mening om det, men jeg synes altid, de er mega flot. Og det er faktisk min størrelse. Yay! Jeg har faktisk en vest, som minder enormt meget. Den er godt ikke lilla på, men den er også brun, så den har faktisk samme mønster som de her sokker. Ej, hvor sjovt. De er mega lækker, dem her. Ej, hvor er det godt. Okay, jeg kan slægte dig alt for mange ting. Er det her et... Oh my god. Det er et flisdæk. Okay, her er et flisdæk i. Oh my god. Ja. Så den sidste ting, vi lige har, det er flisdækken, og det er blåt og gråt det her, og det er 255, som er Kaspers størrelse. Osten bruger faktisk også 155, men hun kan også passe 145, så må jeg så skifte det lidt med det her. Kasper han gik passe 145, så den her er perfekt til ham. Ej, okay, den er virkelig lækker. Jeg føler, at jeg er nødt til at tage det ud og kigge på. Okay, det er faktisk vildt, vildt flot. Og der er også til halesnore. Okay, jeg ved godt, der er sådan, at der er nok også er forskellige meninger om det her, men det her det er en af dem, som ikke har jordstrå på. Og jeg elsker dem her, fordi når der er sådan, at jeg rider med det om vinteren, så synes jeg, det er så irriterende, hvis der er jordstrå på, og jeg skal binde dem, og de hænger. Så jeg elsker dem, der rent faktisk ikke har noget på, fordi de er så meget nemmere at ride med. Og det er helt svært, at jeg ikke har plads til at holde op, men det er faktisk... Men det er vildt godt. Prøv lige at se det. Jeg synes, det passer helt vildt godt til Kasper, det her. Ej, det glæder jeg mig virkelig til at bruge. Wow. Okay, jeg havde ikke lige regnet med, at der ville være både sådan noget som flisdækken og gamasher dernede, ud over alt andet. Jeg er faktisk lidt inklusiv grinen. Wow. Jeg er lidt overvældet lige nu. Der var så mange ting i. Virkelig mange fede ting. Altså, largeboxen er helt klart pengene værd, fordi der er... Virkelig, virkelig mange ting deri. Og det værste er altså til sidst, er sådan, jeg har altid lavet som hestegudier, så skal jeg komme med en ting, som det er, at jeg synes er min favorit. Hvordan skal man sige, hvad der er sin favorit, når der er så mange ting? Wow. Okay. For det første, hultangen. Fordi jeg stod og manglede den. Fantastisk. Den her. Jeg er så spændt på at se, om den her den virker. Jeg må indrømme, det er sådan, at jeg har ikke prøvet noget endnu, der virker, så... Jeg skal 100% af den. Den her var også. Men jeg har også vildt med den her. Plus jeg også vildt med flistæppet. Okay. Jeg kan vælge tre ting. Er det okay? Jeg vælger tre ting. Den her er i hvert fald 100% og hultang. Og så tror jeg også flistæppet, bare fordi jeg synes, det er virkelig, virkelig flot. Jeg elsker farven på den. Jeg elsker det blå, og jeg elsker det gråt. Jeg synes, det passer rigtig godt til Kasper. Det er to farver, jeg virkelig godt kan lide på ham. Så jeg må sige, at indholdet af de her bokse, ikke? Og som sagt, det skulle være en large box, hvilket jeg mener var det her, men det var rent faktisk delt i to. Jeg synes virkelig, der var mange ting. Og jeg vil helt klart anbefale det, at man går ind og tjekker det ud, fordi wow, så mange ting. Det er lidt ligesom at have fødselsdag i juli, det her, det kan jeg godt sige. Så jeg håber, at I har nydt den her unboxing. Som sagt, så er det rigtig lang tid, jeg har lavet den. Men det var virkelig, virkelig fedt. Og jeg er så overrasket over, hvor meget der er i. Så wow, tusind tak fordi I vil kigge med. Skriv ned i kommentaren, hvad der var jeres favorit, fordi det kunne jeg godt tænke mig at vide, hvad I synes var det fedeste. Og så ses vi bare i min næste video.